der er et emne, jeg har fundet mange gode eksempler frem fra litteraturen, der fortæller om, hvad mennesker har oplevet med hensyn til eksistensen af en højere virkelighed, som jo bekræfter Martinus' analyser. Og jeg vil godt tænke mig at gå direkte i gang med et af eksemplerne med det samme. Lægge lidt hårdt ud, kan man sige. Det er et eksempel, der er hentet fra en svensk forskolelærer, der hedder Ruth Dahlén, og som hun har skrevet i sin, om i sin bog, der hedder Visionære i det 20. århundrede. Og der fortæller hun om en oplevelse, der kom fuldstændig bag på hende, en dag i januar 1946. Der var hun på en skitur i Dalsland. Hun skriver, jeg var standset ved en smuk gran, store snefnug begyndte at falde. Jeg læste et digt højt, som jeg ofte gør, en lille digt, som passede netop der. Og nu læser jeg altså på svensk, så jeg ikke er så god til svensk. En engel stod og dammede, Guds store partitur, var dammkorn, som til jorden føl, det var en klangfigur. En sång den var, den første flingdans. Og det betyder så noget som, en engel stod og tørrede støv af på Guds store partitur. Hvert støvkorn, som til jorden faldt, det var en klangfigur. En sang det var, den første snefugs fald. Og så fortæller hun, jeg havde mit blik rettet mod en usædvanlig smuk snefnug, som blødt landede på en grannåg. Pludselig skete der noget med grannågen. Den opløstes i flimrende lysbølger. Et lys uendelig mere intensivt end solens lys, men alligevel ikke blændende. Lysbølgerne synes at bevæge sig umådeligt hurtigt i en slags spiralform ind i grannålen, som dog hele tiden beholdt sin form og karakter som grannål. Det var som om jeg pludselig havde et forstørrelsesglas for øjnene, som forstørrede nogle millioner gange. Jeg kommenterede højt, hvad jeg så. Fantastisk! Aldrig havde jeg troet, at en lille grannål var så mærkeligt skabt. Et dansende lille eventyr. Hvis materien er en form for energi, som det jo siges, så må den se ud netop sådan her. Grannål efter grannål antændtes af de flimrende lysbølger. Snart var hele granen en eneste ildstykke. Et sekund blev jeg uhyre forskrækket, var min hjerne på en eller anden måde i uorden. Der hørte jeg helt tydeligt en stemme til tale til mig, et eller andet sted fra. Ikke et almindeligt menneske, men alligevel stemme, fuldkommen klar og tydelig. Vær ikke bange, hold dine øjne åbne og jagtag nøje, hvad du får se. Jeg blev straks aldeles rolig, meget glad og forventningsfuld. Snart var skoven et eneste hav af levende lys. Levende på en måde, i forhold til hvilken almindelig jordisk liv opfører sig næsten livløst. Selv var jeg også ved en lysskikkelse. Jeg så på mine hænder, som kunne gribe om den brændende grans kviste. Mine hænder var af samme gennemskinnelige lys. Hele skabelsen vibrerede af disse uhyre hurtige lysbølger, hvor man tydeligt kunne udskille hver enkelt lysstråle og se den fungere. Det forekom mig, som kunne strålerne henføres til forskellige arter eller farver eller måske oktaver. En af oktaverne syntes at kunne sammenfatte alt, hvad vi kalder naturlove. En anden oktav, digt og kunst, for eksempel. Ingen ord dækker den sande virkelighed. Det er bare håbløst at forsøge at beskrive noget ubeskriveligt og for menneskelig forstanden forståeligt. Jeg så kosmos fungere som en femdimensional geometri. Ikke statisk, men dynamisk, med rummets fire dimensioner, tiden som en fjerde, og dertil også en femte, den konstruktive, sammenholdende dimension, universets inderste mysterium, kærlighed. Jeg så også denne kærlighed som strømme af lyspartikler, som spredes spiralformigt, gennemtrængende hele skabelsen som en kædereaktion af vældige pulsslag, en kosmisk åndingsproces. Når jeg anvender ordene femdimensional dynamisk geometri, er dette også et svagt forsøg på at finde ord for noget, som jeg virkelig så med mine egne øjne, noget absolut reelt og konkret. Måske vores billede af et uhyre kompliceret urværk, svimlende antal hjul, et bedre billede. Men de fem dimensioner må uværligt være med. I denne verden af myriader af stråler, hvor mit væsen,
en tydelig, adskillelig stråle, en fuldstændig egen farve i et stadig vekslende spektrum. Mens jeg endnu var tilbage på jorden, hørte jeg til min umådelige forundring mig selv sige følgende ord: er dette at blive et med alt? Selve den oplevelse, som ligger bag disse ord, var fuldkommen håndgribelig og virkelig, lige så virkelig og håndgribelig, som jeg netop nu ser mig selv sidde i skoven en dejlig martsdag. Jeg så mig selv, så min krop gennemgå en forvandling, mere og mere blive til lys, til jeg så mig selv fungere som et strålingsfænomen, vibrerende på samme bølgelængde som den femte dimension. Siden førtes jeg langt bort fra jorden, svimlende langt bort gennem tid og rum til skabelsens morgen. Hørte skaberordet bliv, og så kosmos skabes på ny for mine egne øjne. Så menneskehedens vej gennem historien, så tideværv komme og tideværv forsvinde. Fantastisk. Det kan I læse mere om i bogen Visionær i det 20. århundrede. Se, det var Ruth Dahlins noget af Ruth Dahlins oplevelse fra 1946. Og så skulle man jo synes, at når man har oplevet noget så vidunderligt, så kan man kun blive lykkelig og fortsat være lykkelig menneske. Men hun blev faktisk ret så ulykkelig, eftersom tiden gik, fordi der var ingen, der kunne forstå, hvad det var, hun fortalte, at hun oplevede. Hun fortalte til sin læge, han kunne ikke forstå, da han begyndte at tale om hallucinationer. Hun fortalte til sin præst, han kunne ikke forstå, hvad det mente, hun var en overspændt person. Hun talte så bare med sin biskop, hun kunne heller ikke forstå, hvad det var for noget. Og hendes venner og bekendte begyndte også at synes, at hun var lidt til en side. Så efterhånden så begyndte hun at tvivle på sin egen forstand, fordi der ikke var nogen, der kunne forstå, hvad det var, hun havde oplevet. Og dog var der fortilfælde, absolut. I 1930, der havde to danske mennesker, professor Lille Grønbæk og overbygningskraft og kongen, og Markus, der havde de skrevet en bog, der hedder Mystik og Mystikere. Og den bog, den handlede faktisk om mennesker rundt omkring i verden, som har haft præcis den samme art oplevelser, som man kunne have haft. Og de mennesker, de skrev om, det var mennesker, vi godt kender fra historien. Det var Lao Tse fra Kina, kristne fra Indien, Dalai Eddin Rumi fra Islam, det var Hermes Trismegistos og Plotin fra Grækenland, det var kristne mystikere som Eckhart og Jacob Böhme, og digtere som William Blake og Walt Whitman. Og så må man jo ærligt talt sige, at så var hun i virkeligheden kommet i et godt selskab. Men det vidste hun altså ikke, og det var der heller ikke nogen af de andre lærte mennesker, der var en af dem af hende, der vidste noget om. Men nu skal I jo lægge mærke til, at det værket hedder jo altså mystik, mystikere. Hvorfor hedder det mystik? Ja, det hedder det jo faktisk, fordi der er jo ikke så mange mennesker, trods alt, der har oplevet sådan en ting. Og for det almindelige menneske betragtet, der må man jo så alligevel sige, at det er noget mystisk noget, for det er jo altså ikke noget, de kender til. Og derfor har den slags oplevelser jo altså af historisk tradition efterhånden fået det begreb der, altså mystik, og de pågældende mennesker, der kalder man mystikere. Ikke desto mindre, så var emnet faktisk også på et tidligere tidspunkt blevet videnskabeligt behandlet, nemlig af en meget kendt og fremstående psykolog, professor var han også senere, fra Amerika i 400, William James. Han var en af de udvalgte, som var blevet bedt om at holde nogle af de der berømte forelæsninger på Gifford Universitet. Gifford forelæsninger, de inviterer jo prominente fremstående forskere til at holde årets forelæsninger på Gifford Universitet. Og det blev han bedt om i 1901. Og der fortalte han også om den form for oplevelser. Og der sagde han blandt andet om værdien af mystiske tilstande i tre punkter. Punkt 1. De veludviklede mystiske tilstande har ubetinget gyldighed for enhver, der erfarer det. Punkt 2. De ejer ikke nogen myndighed, der kunne gøre det til en pligt for udenforstående at modtage deres åbenbaringer kritikløst. Ja, det er klart. Det er jo private oplevelser. For det tredje. De nedbryder den rationalistiske bevidsthedsautoritet, som kun kan hvile på forstanden og sanserne.
De fortæller os, at denne bevidsthed, kun er en art af sig. De viser os muligheden af andre sandhedsformer, som vi frit tør bevare vores tro på, for så vidt der er noget i os, som levende higer den nye. Og så bygger verden i øvrigt på en masse citater om, hvad mennesker har oplevet. Det er derfor, det hedder religiøse erfaringer. Hvad mennesker har oplevet i den retning. Og hvis I ikke kender dem, så prøv at kigge efter dem i antikvarianerne. Det er en gammel bog, men det er en guldbog. Lad mig tage et enkelt citat. Et menneske, der har oplevet, hvad skal vi kalde det, et følelsesmæssigt glimt af den højere virkelighed. Han siger, jeg har aldrig før så klart følt Guds ånd i mig og omkring mig. Hele værelset forekom mig at være fuld af Gud. Luften synes mig at bølge frem og tilbage af noget, jeg ved ikke. Men særligt interessant er det i de tilfælde, hvor den slags glimt også kan give en intellektuel oplevelse. Og der er i hvert fald et meget, meget fint eksempel i William James' bog, og det er hentet fra en amerikansk læge, som hedder Richard Morris Bach, som jo også skrev en bog, der hedder Cosmic Consciousness. Men den oplevelse, som William James refererer, det er præcis den oprindelige, åndelige oplevelse, som satte Richard Bach i gang med de studier, som senere hen førte ham til at skrive den bog der. Og jeg vil godt give jer det lille citat. Han levede fra 1837 til 1902, og den her oplevelse, den fik han i 1872, og det var under et besøg i England. Han skriver sådan her. Jeg havde tilbragt aftenen i en stor by i selskab med to venner. Vi læste og talte om poesi og filosofi og skændtes først ved midnatstid. For at komme hjem måtte jeg køre en lang tur i en hestedroske. Jeg var stille og fredelig til mode under den vedvarende påvirkning af de tanker og billeder og stemninger, som vores læsning og samtale havde fremkaldt. Det var en rolig, næsten passiv lydelse. Jeg tænkte egentlig ikke, men lod forestillinger, idéer og følelser og strømme igennem mit sind af sig selv. Pludselig, uden mindste forekommende varsel, opdagede jeg, at jeg var indhyllet i en flammefarvet sky. Jeg troede først, at der var en kæmpe brand et eller andet sted i nærheden af mig. Men i næste øjeblik vidste jeg, at ilden var i mig selv. Straks efter blev jeg grebet af en lykkefølelse, en umådelig glæde, der kom sammen med, eller i hvert fald straks, efterfulgt af en forståelsens klarhed, som det var umuligt at beskrive. Blandt andet kom jeg til, ikke blot at tro, men jeg så, at verdensalvet ikke er opbygget af materie, men tværtimod af en levende åndelig magt. Jeg blev i og af mig selv overbevist om et evigt liv. Det var ikke en overbevisning om, at jeg skulle få et evigt liv, men en vished om, at jeg allerede der besad det. Jeg så, at alle mennesker er udødelige, og at verdensordenen er således beskaffen, at alle ting ganske upåtvivlige må samvirke til gode for hver enkelt og for alle. Jeg så, at den grundlæggende tanke for denne verden, for alle verdener, er det, som vi kalder kærlighed. Og at det sikre endemål er lykke for hver enkelt og for alle. Synet varede nogle få sekunder, så svandt det. Men mindet derom, og følelsen af, at det havde belært mig om en virkelighed, der holdt sig hos mig i den fjerdedel af det område, som senere er rundt. Jeg vidste, at synet åbenbarede mig sandhed. Jeg var nået til et punkt, hvorfra jeg så, at det måtte være sandhed. Og dette syn, denne overbevisning, eller hvad man siger, denne bevidsthed, har aldrig senere forladt mig. Selv i tider, hvor jeg følte mig fysisk. Se, nu var Richard Bach, han var altså læge og blev professor på et tidspunkt, men det betyder jo, at han var opdraget i den videnskabelige tradition og vidste en hel masse om naturen og evolutionen og udviklingen osv.
Så han greb med det samme den tanke, at det han havde oplevet, det måtte være et begyndelsen til et nyt evolutionært stadium i den biologiske udvikling på jorden. Det var han klar over med det samme. Det måtte være det, det drejede sig om. Altså først starter man med mineraler, planter og dyr, forskellige stadier og mennesket, og der er flere stadier længere fremme. Og dermed, der var han jo ganske på bølgelængde med Martinus, for det er jo præcis det, Martinus fortæller om igennem sine analyser. Og hermed så har jeg altså fået en forløb optakt til at fortsætte med at fortælle om Martinus' analyser. Og så vil jeg godt bede om det første lysbillede. Martinus fortæller jo netop, at alle levende væsener på jorden er genstand, er med i et kolossalt kosmisk skabelsesprojekt. Det er lige fra mineraler, planter, dyr og os jordiske mennesker. Og Martinus har jo lavet forskellige symboler, der skal vise som for øjet den udvikling, og her har vi et andet. Herinde har vi et symbolisk udtryk for mineralriget, her har vi planteriget, og her har vi så dyreriget. Og vi hører selv til her i slutningen af dyreriget. Og den gule farve, den skal så netop illustrere det næste evolutionære trin i udviklingen, som Richard Bock talte om. Det er nemlig det rigtige menneskestadium. Vi er endnu ikke rigtige mennesker, vi er stadigvæk på et af de sidste udviklingstrin inden for dyrene. Men altså, alle de livsformer, der findes på jorden, er trin i den udvikling. Der er altså meget ord også lige mineralerne. Stenene, de er på en måde en slags, der kan man sige, at livet sover. Og i planterne, der begynder livet ligesom at vågne op. Planterne, de har fået udviklet en lille organisme med ganske svag sanseevne, og de kan så småt begynde at opleve som anelse det, alle de bevægelser og alle de ting, der sker omkring den i naturen. Disse plantevæsener, der jo altså står her i begyndelsen af det store skabelsesprojekt, de er i virkeligheden det samme, fortæller Martinus, som det, der i den gamle bibelske skabelsesberetning er blevet kaldt for Adam og Eva. Adam og Eva, det var ikke mennesker. Det var plantevæsener. Altså de væsener, der endnu levede i paradisets have. Og når vi nu tænker tilbage på den gamle myte, så kan vi jo huske, at der i forbindelse med Adam og Eva, der var jo to profetier. Og de har begge to betydninger, dem skal vi kigge lidt på. Den ene profeti, det var jo den, at når Adam og Eva de spiste af frugterne af kundskabets træ, så skulle de dø døde, som det hed det gamle sprogbrug. Så skulle de dø døde. Det var den ene profeti. Og den anden profeti, det var, at nej, det var ikke rigtigt, at de skulle dø, men deres øjne skulle blive åbnet, sådan at de kunne lære at kende forskel på godt og ondt, på samme måde som Gud kender forskel på godt og ondt. Og på en måde, så går begge disse to profetier i opfyldelse. Den sidste gør det i hvert tilfælde, og den første gør det i en overført forstand. Nemlig på den måde, at det viste sig jo rent faktisk, at da planterne udviklede sig videre, og efterhånden blev til dyr, så blev de jo til væsener, der kom til at kulminere i en materialistisk tilstand, kan man sige. I en meget grov fysisk tilstand. Og ovenikøbet kom til at kulminere i det dræbende princip, som Martinus kalder det. Det er jo navnet for rovdyrens vedkommende, der må dræbe for at leve. Det kan man jo godt på en måde sige, det er døden. Altså at blive et væsen, der udelukkende kan leve ved at dræbe. Altså gøre andre levende væsener døde. Men man kan også se det yderligere i forlængelse af den tilstand. Nemlig ved at gå helt frem til skabelsen af menneskene. Det er nemlig, hvor menneskene kommer til det materialistiske stadium, hvor de tror, at de kun består af stof og materie. Hvor de tror, at når de dør, så dør de, og så er der ikke noget som helst mere. Det er jo faktisk at tro på døden. Så det vil sige,
at profetien er altså gået opfyldt på den måde, at menneskene, altså Adam og Eva, plantevæsenerne, på et tidspunkt ville komme i en mental tilstand, hvor de ville komme til at tro på døden. Altså tro på, at døden, det var den sidste fase på livet, at det var endestationen. Så på en måde så gik det altså i opfyldelse, det med, at de skulle dø til. Men altså heldigvis kun på en måde, og kun i overført forstand. Alle levende væsener er jo absolut udødelige. Det skal komme tilbage til, og kan det bestemt ikke blive til en del. Med hensyn til den anden profeti, så må vi sige, at vi er præcis i den del af udviklingen fra dyreriget, hvor vi er i fuld gang med at få alle de erfaringer i livet, som det at spise af kundskabet træk og godt ud, er udtryk for. Og hvorved vi efterhånden vil få en sådan viden om livet og livets love, at vi faktisk får en guddommelig kundskab. Vi er i virkeligheden ved at blive forvandlet i den proces, vi er i for øjeblikket, denne kolossale erfaringsproces. Vi er ved at blive forvandlet fra at være rene dyr i skoven til at blive, ja, rigtige mennesker. Og vi er ved at blive åndeliggjorte, kan man sige. Vi er ikke længere bare fysiske, materielle væsener som dyrene, der kun har den ene interesse at indtage føde. Men vi er væsener, der også i høj grad har åndelige interesser og har åndelige behag. Denne åndeliggørelse af dyret, den har man lige symboliseret heroppe for oven, hvor I kan se, at det begynder som en lille stjerne her, og så en lyskaster, der bliver større og større, efterhånden til disse åndelige tendenser, de udvikler sig, og til sidst så bliver det altså til et, kommer det altså til fuld gennembrud i en kosmisk bevidsthed, hvorved vi engang skal blive rigtige mennesker. Denne forvandling af vores væsen, at det har forskellige aspekter, og lad mig nævne nogle af de vigtigste af disse aspekter. Og en af dem, det er religiøsitet. Dyrene i sig selv, de er jo ikke sådan religiøse i samme stand, som vi er det. Men vi er, menneskene, de er jo bevidst religiøse. Og det vil sige, at de har allerede på primitive stadier en fornemmelse af, en anelse af, at der er højere magter bag naturen. Og denne anelse, den bliver efterhånden til en tro af større og større vidshed. Og til sidst, ja, så vil den altså også blive til viden. Et andet aspekt i denne åndeliggørelse af vores væsen, det er humaniteten. Vi har udviklet en vis humanitet. Det vil sige, at på grundlag af de mange lidelser, som vi har været igennem som dyr og som primitive menneske, alle de mange krigstilstande for eksempel, og alle de mange sygdomme, så vokser der efterhånden en medlidenhedsfølelse, en evne til at føle medlidenhed og medfølelse med andre, der er i nød. Der vokser en vis tolerance frem i os mennesker og menneskelige idealer. Der vokser sociale evner frem i vores sind og næstekærlighed, sådan som jo også den barmhjertige samaritan, denne fine lidelse, vi kender fra Kristus jo, er udtryk for. Det er et andet meget vigtigt aspekt i vores forvandling, det er disse næstekærlige tendenser, der vokser frem i os. Det tredje meget vigtige aspekt i denne forvandling, det er evnen til at tænke logisk. Og denne evne, den er jo også et produkt af de mange erfaringer, vi har oplevet i vores vekselvirkning, vores omgivelser gennem mange liv. Det er faktisk naturen, der har lært os at tænke logisk. Det er ikke noget, vi selv har fundet på. Det er i kraft af, at naturen den fungerer og arbejder i overensstemmelse med naturloven, som fungerer på samme måde hver gang. Og kun fordi de virker på samme måde hver gang, kan man blive klog på dem og blive klog af dem. Og det er det der efterhånden har givet os vores evne til at skille mellem årsag og virkning og givet os vores forstand. Og denne begavelse, er vi jo allerede begyndt at bruge. Først og fremmest bruger vi den selvfølgelig på rent praktiske områder i det daglige liv for at få så behagelige tilværelse som muligt. Og det er jo så yderligere udviklet en vigtig teknik, navnlig i dette område. Og det er skabt en videnskab, som jo er en intelligensmæssig kortlægning af hele det fysiske univers. Og endelig så skal denne
evne til at tænke logisk, så skal den jo også bruges til at løse livsgåden. Og det er jo den ædleste opgave. Det er at finde ud af, hvad der er meningen med livet. Komme til at forstå, hvad det hele det går ud på. Og endelig vil jeg nævne et fjerde aspekt i den forvandling, og den gælder ligesom menneskene. En blok, kan man sige, det er nemlig samfundsudviklingen. Der ser vi også en kolossal bevægelse, et fantastisk skred, netop i disse århundreder. Et skred fra et gamle, enevældige, feudale, totalitære, tyranniske styreformer og frem mod folkestyre, som vi jo har set stået igennem i vores del af verden, men endnu ikke har stået fuldt igennem overalt på jorden. Og vi har jo her helt tilsluttet os de idealer, der ligger bag ved folkestyre og demokrati, nemlig idealer om, at alle er lige. Vi vil ikke længere finde os i de gamle lagdeling, som har været i samfundet fra tidligere tid, hvor nogen var mere værd end andre. Nej, alle er lige meget værd, og vi tilslutter os de idealer, som er nedfældet i menneskerettighedserklæringerne, som jo blandt andet står i FN's formålsparagraf. Det var sådan fire vigtige aspekter i den forvandlingsproces, som sker med hver eneste af os og med menneskeheden som helhed. Og på en måde, så kan man jo sige, at det er en opvågningsproces. Vi begynder at vågne op fra at have været uvælende dyr, der bare har levet en automatisk tilværelse. Så begynder vi at vågne op som åndsvæsener og stille spørgsmålstegn til livet. Vi begynder at spørge os selv om, hvem er jeg egentlig? Hvor kommer jeg fra? Hvor skal jeg hen? Hvad er meningen med livet? Er der en højere mening med livet? Og hvordan kan jeg blive lykkelig? Det er jo nogle af de vigtigste af de eksistentielle spørgsmål, og det er jo netop de spørgsmål, som Martinus kosmologi beskæftiger sig med. De glimt, som jeg nu startede med, de er netop nogle glimt, der begynder at fortælle os mennesker om, i hvert tilfælde, hvad vej vi går. Hvad det er, det fører frem til. Disse glimt, de er nemlig, fortæller Martinus, foreløber symptomer på en stor åndelig fødsel, som skal finde sted for os alle sammen og for hver eneste menneske på et tidspunkt i fremtiden. Måske i dette liv, men i et af de enkelte liv, men i et af de kommende liv. Så vil vi gennemgå den store fødsel, som Martinus kalder den, som vil give os en helt ny bevidsthedsform. Hvor de ting, som Richard Bunch og en Ruth Dahlin oplevede på få sekunder bare et glimt, bliver en dagligdags foreteelse. Noget, man har i sig og hele tiden kan opleve, og som Martinus for øvrigt havde i sig. Netop fordi Martinus havde oplevet ikke bare sådan et kosmisk glimt, men også havde gennemgået det endelige og definitive store fødsel. Det var nemlig grundlaget for, at han kunne skabe hele dette verdensbillede. Hvis et menneske som Ruth Dahlin havde været i stand til at blive i den tilstand, da hun stod derude i skoven og så historien passere revy, hvis hun havde kunnet blive i den tilstand, hvis hun dag efter dag havde kunnet sætte sig til sin skrivemaskine og beskrive alt dette, som hun altså kunne fortsætte med at opleve, så kunne hun sikkert også have skabt dette verdensbillede. Men det kunne hun bare ikke, for hende var det kun et glimt, og hun oplevede det kun et par gange i løbet af sit liv. Men Martinus var altså nået til det punkt, at det var en fundamental tilstand, og det er på grund af det, at han har skabt dette verdensbillede. Og så kan vi andre altså glæde os over at studere det, og se, hvordan tingene er sagt. Men ikke sådan, siger Martinus, at vi skal tro på det. Det behøver vi ikke. Det er ikke nogen ny trosreligion, Martinus har skabt. Men vi skal bruge vores forstand. Det er det, vi har fået til. Vi kan undersøge det, vi kan studere det, vi kan se, om vi synes, det lyder logisk, og vi kan sammenligne med vores egne erfaringer. Og så er vi velkommen til at bruge dem som en tilværelseshypotese, men det er bestemt ikke noget, vi behøver at tro på. Jeg har lige nævnt det sådan et par gange, men der var alligevel understreget, at hele denne store skabelsesproces, den kan jo ikke sådan lige fungere og blive færdig 1, 2, 3.
Det er en millionårig proces, og selv tænke vores forvandling fra at være en fyr i skoven, fra at være for eksempel en gorillaer, og så til de kæmpe er i dag, det er jo over tusinder, måske skal jeg tale om 100.000 år. Så det er jo helt klart, at hvis vi skal være med i den proces alle sammen, og det skal vi, og det er vi. Vi er med i den, hver og en af os. Og hvis vi tvivler på det, så kan vi tænke lidt over fostertilstand. Fordi når man studerer et fosters udvikling, ser den i lysbilleder, billeder, så viser det sig meget tydeligt på, at vi også har været hjemme i disse stadier i virkeligheden. Og det har vi, siger Martinus, for vi er udødelige mennesker. Vi har haft mange, mange liv. Det er jo så her reinkarnationsprincippet, det kommer ind i billedet. En organisme, den kan jeg kun holde et vist overmål. Den kan kun bruges på et bestemt stadium. Så dør den. Så er man i en åndelig verden. Det er en lysverden, hvor man ligesom holder en ferie. Så bliver man født igen i en ny organisme. Og så er man nået et lille skridt videre. Organismen kan være nået at ændre sig en lille smule i overensstemmelse med ens udvikling. Og så man fortsætter man trin for trin. Efterhånden, som man vidste, at bliver mere og mere forældre, bliver organismen naturligvis også forældre. Men når vi sådan kan overleve døden og kan få en ny organisme, så må vi jo repræsentere, så må vi være noget mere end bare den her organisme. Og det er vi også. Vi er meget mere. Den her organisme, det er det mindste af os. Det skal jeg vise jer om døjeligt. Men først og fremmest, så er vi en skabende evne, som ligger bag organismen. Altså det her, det symboliserer organismen. En rarorganisme, en rindorganisme, dyreorganisme eller vores organisme. Men bag organismen, der har vi altså en skabeevne og en overbevidsthed, som indeholder de talenter, hvormed man kan skabe organismen. Og så har vi på øvrigt en vej, der kan bruge denne overbevidsthed og skabeevne til at skabe organismen. Det er noget, der foregår helt automatisk, nemlig som en frisk kontakt. Det skal jeg så ikke komme ind på det. Men I kan altså se, at Martinus prøver at vise, at vi på en måde er lagdelte i tre afdelinger. Vi har en skarp fremtræde, vi har en skabende evne, der er bagved, som man ikke kan se, og så har vi et jeg, som er evig og udødelig, til den samme livsfarve hele vejen. Jeg er den samme. Det er det faste punkt bag vores mentalitet og bag vores organisme. Det er jeg, der bliver ikke lavet op på. Det er det samme. Det er ikke ved evighed og uendelighed, det er kun de skabende evner og organismen, der hele tiden gradvist ændrer sig. Og netop denne treenige princip, det vil jeg nu godt zoome ind på, det er fordi, nu skal vi nemlig have en forklaring på, hvordan kan det være, at vi forvandles fra mineral til plante, til dyr og til mennesker. Hvordan kan det egentlig være? Og der må vi huske på, at Martinus han har jo gjort det til sin opgave, at prøve at give så fornuftig og så logisk og så detaljeret en forklaring på de ting, der sker i livet, som vi ikke umiddelbart selv kan have erfaring for, sådan at det kan, bringes i harmoni med vores egen forstand, sådan at det kan være forstandsmæssigt kan blive tilfredsstillende for os. Men naturligvis kan han ikke erstatte de erfaringer, som vi ikke har. Men han kan i hvert fald fremstille det logisk, så man kan forstå det forstandsmæssigt. Og lad os nu prøve så at zoome ind med hjælp af det næste symbol her på vores struktur, som kan give en sådan forklaring. Og her ser vi så igen denne tredelte laginddeling. Jeg, det lydige jeg, og så skabe og oplevelsesdelen med talenterne, som vi nævnte før, og så det skabte fremtræde, som vi ser hernede. Og der vil vi for det første se et kors i midten. Det kors, det skal betyde, at den struktur, som vi har, altså vores totale og nye struktur, den er absolut fuldkommen. Den er så fuldkommen, som den overhovedet kan være. Og den fører den samme struktur, alle levende væsener har. Vi er ikke favoriseret for, at der er levende væsener. Det er en absolut fuldkommen struktur. Og hvis I vil have en definition på, hvad vil du sige, at en struktur den er fuldkommen, så kan jeg give to kriterier. Og det er for det første, at den giver os mulighed for at opleve en tilværelse. Og det er der noget.
og for det andet, at det giver os mulighed for at opleve alle variationer og kontrastmuligheder i tilværelsen. Og det er også for at bare vide, at vi har alle oplevelser. Det er altså det, korset symboliserer, at det er en absolut fuldkommen struktur, vi har, selvom også det kan se mørkt ud lige nu. Men det har altså også en forklaring, at vi ser gennem den mørke periode, som det er i for at det er en kontrasttilstand. Man er nødt til at have kontraster en gang imellem, for at kunne opleve lys. Men selve den fysiske organisme, altså den vi slipper rundt på her, den er symboliseret med den orangefarvede cirkel, som vi ser her. Det er den plads, som den levende struktur. Og så kan I jo se, at der er meget mere. Disse farver bag den her, de skal symbolisere nogle åndelige legemer. Vi har et åndeligt rum, der består af strålende energier på andre bølgelængder, end vi kan se med vores øjne. En højere virkelighed bag organismen. Og disse åndelige legemer, de har større realitet, end den fysiske organisme har. De er primære, hvor den fysiske organisme er sekundære. Den fysiske organisme, den er på en måde en udløber af disse stråleformede organisme, legemer. Hvis ikke de var der, så ville organismen falde sammen og lære til ingenting. Det er disse legemers livskraft, energi, der giver kraft og energi til den fysiske organisme. Og I kan jo se, at når vi har seks forskellige åndelige legemer, og Martinus kalder den for instinktlegeme, tyngde, energilegeme, følelseslegeme, intelligenslegeme, intuitionslegeme og hukommelseslegeme. Alle disse legemer, de er ikke udviklet på én gang. De udvikler sig faktisk successivt. Og dengang vi var mineral, eller vi var plantevæsener for mange, jeg ved ikke hvor mange, 100.000 år siden, der var det faktisk kun en instinktlegeme, der var fuldt udviklet. Og det, der var grundlaget for fysisk mineral eller en fysisk plantelegeme. Men efterhånden, så udvikledes det næste legeme, nemlig tyngdeenergilegeme. Og nu er det jo sådan, at tyngdeenergien, den i sin ringkultur, er en eksplosionsenergi. Og derfor udviklede dyrene sig som små varmblodige motorer, kan man næsten sige, med fire lemmer, som kan løbe rundt i terrænet og kan være meget aggressive og altså også kan være dræbende, sådan som, som det var tilfældet med rovdyr. Og netop denne bevægelighed og denne eksplosivitet, som aktioner og drab bliver udtrykt for, ja, det er altså udtrykt for denne tyngde energi, som er organiseret i forhold til en dyrisk lægeme. Men efterhånden, på baggrund af de lidelser, som man uværligt oplever i dyrerige, hvor alle kæmper imod alle, så udviklede det åndelige eller strålebåndelige følelseslægeme sig. Og det gav den virkning, at det grove, fysiske, dyriske organisme gradvist ændrede sig til en fin, følsom, menneskelig organisme og til en menneskelig bevidsthed, som er i stand til at føle sorg og glæde, som er i stand til at føle medlidenhed, som kan vise tolerance og som kan vise offer og lydighed og så videre. Og efterhånden som udviklingen den gik videre, så begyndte intelligenslægen også at udvikle sig på grund af alle de erfaringer, man fik i naturen og i kampen for den daglige tilværelse. Og i og med, at intelligensen udviklede sig, så fik mennesket mere og mere en uafhængighed af den automatik, som jo ligger i instinktenergien. Jo mere intelligens man har, jo mere viden man udvikler, jo flere frihedsgrader får man jo. Så kan man jo se flere muligheder. Og det er altså noget meget vigtigt, der her udvikler sig for os mennesker. Det er de to åndslegemer, altså følelseslegeme, der er grundlaget for vores, ja, hele den menneskelige side, kan man sige, følelsesmæssige menneskelige side, vores etik, menneskelig kærlighed, og så intelligensen også. Men på
på de første stadier i disse legemers udvikling, der er de endnu domineret af de tidligere kraftfuldt udviklede legemer, stiklegemet og tyngdelegemet. Og det betyder, at de følelser, som mennesket har på det stadium, de er meget blandede og meget forskellige. I det ene øjeblik, så udtrykker man kærlighed og opoffrelse og forstandighed, men i næste øjeblik, der kan man udtrykke vrede og hissighed og totalt ufornuft. Og sådan er det mennesket jo præcis. Så veksler vi jo fra det ene øjeblik til det andet. Og grundlaget, forklarer Martinus, det er med det dette, at vi har disse forskellige oplever bag os eller i os, udviklet de forskellige stadier. Vi har både disse primitive lemmer, og vi har så også disse nye lemmer. Og begge dele, at der er grundlaget for den mentalitet, vi har, og skaber den store spredning, der er i vores udtryk og i vores mentalitet i det hele taget. Men heldigvis, så er udviklingen sådan retning, at disse to legemer, de er på vej ud, det vil sige, de er ved at degenerere, og disse to legemer her, følelsen og hestlægen, de er ved at udvikle sig. Så efterhånden, så vil de ædlere følelser og intelligensen få mere og mere magt over de gamle videnskaber og instinkterne, og vil altså så komme til at dominere. Og efterhånden så følelser og intelligensen kommer mere og mere i balance med hinanden, sådan at mennesket kommer til at fremtræde virkelig kultiveret, virkelig harmoni, så vil dets udfordring i den daglige tilværelse også blive mere og mere præget kærlighed, ren kærlighed. Og når mennesket således på baggrund af disse to lægers rige udvikling og harmoni, mere og mere og alt, hvor det færdes, er kærligt og hjælpsomt og et nyttigt menneske, der ikke kan tænke sig at gøre vold mod nogen eller udnytte nogen, men kunne være til glæde for sin omgivning, så sker der noget meget spændende. Så sker der nemlig det, at så er der det rigtige miljø, det rigtige mentale miljø til stede i bevidstheden, der kan danne modtagelighed for tilværelsens højeste op til energi, nemlig intuitionsenergi. Og der har vi præcis grundlaget af de glimt, som vi startede med at tale om. Det er nemlig intuitionsenergi. Det er det nye legeme, der begynder så småt at vokse til intuitionslegemet. Og det befordrer altså den højeste åndsenergi, der findes. Det er intuitionsenergien. Skal jeg lige passe på, at jeg kører rundt i anden papir her. Det er altså i virkeligheden intuitionsenergi, der pludselig bryder igennem i sådanne menneskers bevidsthed, når de får sådan et glimt af en højere virkelighed. Intuitionsenergien, det er en intellektuel energi på et højere plan, end intelligensen er. Intelligensen duer hovedsageligt kun til praktiske forhold. Den er god til at holde rede på sådan materielle forhold, hvordan tingene der hænger sammen og til at konstruere ting på et materielle område og til at forstå fysiske forhold, den fysiske verden. Men intelligensen, den er ikke særlig fremragende, når det gælder om at analysere den åndelige virkelighed. Der kommer derimod intuitionsenergien til sit ret. Intuitionsenergien, den er fremragende til at sanse tilværelsens evighedsdimension. Det er nemlig det, den kan. Det kan intelligensen ikke. Den kan sanse tilværelsens evighedsdimension, og det vil sige, den kan erkende tilværelsens højere verdensorden. Og den er i virkelighed i stand til at komme på bølgelængde med den guddommelige skabelses plan, der altså ligger bag ved det hele, og det må komme på bølgelængde med intet mindre end guddommens egen kreative bevidsthed. Og det er jo meget, det er jo virkelig fantastisk. Og det er faktisk det samme, som Kristus taler om, der hvor han taler om den hellige ånd. Den hellige ånd, det er guddommens bevidsthed, det er skabelsesplanen.
Og gennem intuitionen, der kan man altså komme i kontakt med skabelsesplan. Men så forstår man også godt, at det kan man selvfølgelig først på et tidspunkt, hvor man er ved et meget forædlet menneske, der ikke vil gøre nogen noget ondt. Og i hele sin tanke, tanker og væremåde, er et meget kærligt væsen. Fordi denne skabelsesplan, den vibrerer jo netop i kærlighedsenergi. I lagde jo mærke til, at både Rundalé talte om den femte dimension som kærlighed, og også Richard Bach talte om denne kærlighed. Så først når man er begyndt selv personligt at udvikle denne kærlighed, kan man selvfølgelig komme i følgelængde med denne intuition og den pludselig kærlighed. Martinus skriver et sted i anden del af livets bog, det er stykke 53, der skriver han: der hvor intuitionen får adgang til kærlighedsvæsenets bevidsthed, oplever det guddom. Væsenet bliver ét med faderen. Det hæves op på guddommens eget udsigtspunkt. Det ser uhindret igennem universet, igennem tider og afstander. Guds rige ligger udbredt for dets fulgerne. Jeg har tænkt på, hvordan man kunne ligesom give et indtryk af den helt nye verden, der åbner sig, vil åbne sig for os, den dag vi får adgang, intuitionsenergi. Og jeg kunne tænke mig, at man kunne sammenligne det med forskellen mellem syn og følesans. Prøv en gang at forestille jer, at alt lys det blev slukket herinde, også lysbilleder var. Så det var bælgarvende mørkt herinde. Så var det ligesom ikke helt så nemt at orientere sig. Så må man føle sig rundt hele tiden, og måske kommer man til at tage noget på gulvet, og hvis man skal have kontakt med et andet menneske, ja, der vil selvfølgelig snakke sammen, men ellers må man måske hen og tage på dem og føle osv., og gå langs væggen for at finde ind til døren osv. Det ville altså være, hvad skal man sige, en erkendelse, der ligesom var sådan gradvis og stykkevis, på samme måde netop som intelligensen er, den må også sådan bevæge sig frem fra tese til antitese og synsigelse fra slutning til konklusion og så videre og så videre. I forhold til så, når man pludselig får tændt lys i salen. På en brøkdel af sekund, så er det hele badet i lys, og så har man oversigt over det hele. Man kan se alle de mennesker, der sidder der, man kan se væggen, man kan se voksen, man kan se det hele, så at sige et blik. Man behøver ikke bevæge sig rundt. Man kan se det hele. Det tror jeg er noget af det nærmeste af sammenligning, man kan komme til, hvis man ligesom vil prøve at forstå, hvad er det, der sker, når man går fra intelligens til intuition? Så åbner der sig et sådan åndeligt lys, der på én gang kaster lys over evighed, kaster lys over historien, sådan at man kan se det hele, ligesom på én gang kan se, hvad det kommer fra, kan se, hvorfor det er sådan nu, og kan se, hvad det fører frem til. Og Martinus fortæller netop også, at man med hjælp af intuitionen kan se verdensalders historie. Når man ser på andre levende væsener, så kan man ligesom se deres evige fortid. Man kan se, hvordan den strækker sig tilbage i evigheden, går ned gennem forskellige kredsløb og går helt ned i mikrokosmos. Ser man på jorden, så kan man se jordens historie. Med intuitionen, der trænger man ligesom ind i det allerædleste erindringsmateriale, der ligger bagved det pågældende individs væsen. Og ved at iagttage dette erindringsmateriale, så kan man se det til evige fortid. Og nu har jeg på en måde allerede sagt, at grunden til, at intuitionen således kan kaste lys over evigheden, det er, at intuitionen har en fællesskabelig evne til at gå i kontakt og samarbejde med det næste og sidste leve, nemlig hukommelsesleve. Det forholder sig nemlig sådan, at selvom vi måske synes i dag, at nogen af os, navnet er vi virkelig ældre, at vi har en dårlig erindringsevne og dårlig ved at huske, så er det i virkeligheden sådan, at alt hvad vi overhovedet oplever, det husker vi, det er registreret et eller andet sted i os, i dette åndelige hukommelsesleve. Og de erindringer, der bliver der, de bliver der ikke i al evighed, for evigheden den er jo lang, men de bliver der meget, meget, meget lang tid, og langt ud over dette her fysiske liv. Men, og det vil jo så sige, at så må vi jo have en masse erindringer.
fra tidligere liv. Liv, der ligger meget langt tilbage, og helt tilbage til helt andre væsentilstand, som dyr, som planter, som mineraler. Før den tilstand, helt andre kloder, helt andre steder, universet måske. Og sådan er det faktisk. Vi har erindringer, der går langt tilbage i vores evighed, men den kan vi ikke få kontakt med nu. Og det er fordi vores hukommelse, den er så dårlig. Men altså, jeg kan trøste med, at i den kommende tilværelses planer, altså de kommende millioner år, at der er jo en kommelsevne, der vil udvikle sig mere og mere, og så vil vi være i stand til at trække disse gamle erindringer frem. Men alligevel er vi ikke helt snydt nu, fordi intuitionsevnen, den har nemlig en kapacitet til visuelt at reflektere de allerældste af de erindringer, som andre levende væsener, man er berørt med, er i besiddelse af. Og disse meget gamle erindringer kalder man til for guldkopier, og det er fordi erindringerne de bliver altid forædlet jo længere tid der går. Jo længere tid de går tilbage i tiden, jo mere de forædler i deres natur, alt det uregelige, alt hvad der har været, som lidt modganger, irritation og sådan noget, det bliver ligesom udrenset med tiden, og tilbage bliver så den ædle kerne i erindringerne. Og det vil sige, at erindringerne de lyser mere og mere, det kalder man til dem for guldkopier. Og disse guldkopier kan intuitionsenergi, det er ligesom en slags lysenergi på meget, meget fine bølgelængder. Disse gamle guldkopier, dem kan intuitionsenergien reagere med, de kan trænge ind til dem på samme måde som røntgenstråler, de kan trænge gennem kødet, så kan de komme ind til skelettet, så kan de kaste billedet tilbage på skærmen, så man kan se skelettet. Ikke? På samme måde kan man på en måde sige, at intuitionsenergien som strålingsenergi kan trænge igennem alt det udfordres og ind til det inderste i livet, ind til livets skelet, vil jeg næsten sige, ind til disse guldkopier, og reflektere det og kaste et billede op på en listede skærm. Og så ser man derved disse væsners evige fortid som guldkopier. Så ser man altså, hvordan det er blevet til, hvordan de er blevet det, de er i dag, og man ser, hvor strålende skabelsesplanen er. Man får virkelig bekræftet, at alt er så godt, som sagt, også selvom der kan være det mørke og ubehag for øjeblikket, men i den store skabelsesplan, der er det kun et ubehageligt gode, der er det kun en overgang, som man skal igennem, en overgang, som man får forstand af, som i virkeligheden er en led i den uddannelse, som vi er igennem, en betingelse for, at vi kan lære at skille mellem godt og ondt, og vi kan få den strålende bevidsthed og den kosmiske bevidsthed, som vi skal have. Og nu har jeg jo allerede nævnt, at når mennesker, som vi her har set ind imellem, kan opleve sådan et blik, så er det altså denne intuitionsevne, der begynder at gøre sig givende. Og tit så optræder det netop som lysfænomener. Det gjorde jeg for han troede først, det var en ildebrand. Det er tit disse oplevelser, de samtidig har karakter af illumination. Og det er netop fordi intuitionen, det er et lys. Det er et højere lys. Og derfor er oplevelserne, de intuitive oplevelser, de har også en visuel karakter. Det er virkelig en synssans. Det er en højere synssans, man der udvikler. Så har jeg faktisk forestillet mig, at her vil jeg så gøre en pause. Men jeg har nogle flere dejlige eksempler på sådan en oplevelse, som jeg synes, jeg også skal have. Men nu skal vi lige strække benet lidt, ikke? Og trække vejret, og så skal vi få, hvis vi siger 10 minutter, så er vi klar igen. Okay. Hvis man først begynder at gå på jagt i litteraturen, så er der virkelig lidt mange mennesker, der har haft sådan en lysoplevelse, og en af dem, det er H.C. Andersen. H.C. Andersen, han skriver et sted i romanen O.T.K. Der er ikke så mange, der ved, at H.C. Andersen har også skrevet nogle romaner. Og der er altså en, der hedder O.T.K. Der skriver han, han følte hele sit væsen gennemtrængt af en velvære, en livsglæde, hvis årsag han ikke er kendt. Alle kjæler forsvævede ham så elskelige. Det var et af de øjeblikke, alle gode kendte. Man følte sig som være led i en stor kærlighedskæde, som sammenholder skabning. Og H.C. Andersen var jo en skabende ånd. Og intuitionen, den er netop også grundlaget for
genialitet. Nu kan det godt være, at store mennesker, kunstnere og videnskabsmænd, som har skabt noget genialt, de ikke alle sammen ved sådan, at de altså, de har ikke direkte haft kosmiske glimt. Men i virkeligheden, så er det intuitionsenergi, der har virket, men på et ubevidst plan. Når man er i en god balance, og er indstillet på den måde, så kan der godt skabes en forbindelse til et højere plan via intuitionsenergi, således at sådan at processen sker automatisk, og vedkommende oplever bare pludselig, at han får en god idé. Pludselig står der en løsning, en hovedform eller en idé, sådan skal man gøre det, og så videre. Og det er altså, kan man sige, det er nedtransformerede intuition. Og dem er der mange kunstnere og videnskabsmænd, der får. Men de er altså afhængige af moralen, forklarer Martinus. Det er noget, Martinus gør, ligesom gør meget ud af, at sige, fortælle, at der er altså en sammenhæng mellem menneskers moral og så disse oplevelser. Man får dem kun, hvis man har, ja, i øjeblikket, hvor man er gennemstrømmet af rent kærlighed. Der må ikke være nogen ærgerrighed i sigt. Hvis der er det, hvis man vil skabe noget af ærgerrige grunde, altså for at blive beundret og fixeret, så må lyset ud. Så bliver det ikke til noget. Og der må selvfølgelig heller ikke være nogen uærlighed i vedkommende, det er klart. I det hele taget kan man sige, der må faktisk ikke være nogen indgreb af den her energi, etisk energi. Det er den, der står for alt det inkompetenciske. Der må ikke være nogen indgreb af den energi. Den skal ligesom være helt pacificeret, for at intuitionsenergien den kan stå i det. Jeg kunne tænke mig at læse en lille side fra Jan Fridegaards bog, Lars Haahr. For der beskriver han nemlig en situation, hvor hovedpersonen, altså Lars Haahr, det her er om selv, det er om en selvbiografisk bog, hvor Lars Haahr er kommet hjem til sine forældre på landet, efter at have været meget alvorlig syg, der mener han har haft tuberkulose, og nu går han derhjemme, og har ikke noget arbejde, men går bare og nyder det, som en rekonvalescent, og kommer til kræfter. Og nu skal I høre, hvad han oplever. I skoven gik det endnu lettere at komme i kontakt med de evige kræfter, og snart mærkede jeg puls og temperatur vendte tilbage til det normale efter mange måneders forløb. Jeg indsugede træernes sundhed, følte hvordan den strømmede ind i mig og helede mig. Huller og gruber i brystet fyldtes ud, og jeg kunne atter tage dybe åndedrag. Rimeligvis var det hele en mirakel, men hvem skal man fortælle det til? Hvis tænksomhed og hånd i stjern møder alt, hvad der ikke har hverdags triste stempel. De er kristne, og deres herre og mester sagde, din tro har helbredt dig, men de fatter, eller vil ikke fatte, hvad han mente. Men jeg, Lars Haahr, synderen, den asociale, forstod det. Men det var til den tids Lars Haahr, han talte, og han er vores mester mere end den udviklede frelste overklasse. Hele eftersommeren gik jeg langt og vrimlet, men i varm kontakt med jorden, stenene og træerne, og rekonvalescentens skrøbelige blomsterlykke lyste i mig. Alting var fyldt af indlysende liv, og det strømmede sammen med mit som en åndens salige ekstase. En dag, da jeg kom ud i skovbrynet, lå hele egen foran mig. En halv mil fuld af store, varme sten og gule traver og bor ind i hinanden. Det var solbeskinnet og vinterstille, intet levende modtaget med køer, som lå på bakken til venstre. Der var det nær ved, at jeg havde fået noget at vide, som sikkert skal være skyld for mennesket. Alle mine egne fornemmelser døde bort, og noget andet blev fremmed ved. Tiden stod stille over landskabet, og jeg fik en anelse om, at tid i sædvanlig forstand ikke var noget virkeligt. Jeg vågede dog ikke at gå længere, men tog et par heftige åndedrag, gik nogle skridt, og straks blev alt. Bagefter tænkte jeg, at jeg var farlig nær ved grænsen for, hvad min hjerne tålte. En anden havde måske kunnet vente, og havde fået noget at vide hinsides fra. Siden da har jeg også prøvet andre mennesker, som er stand til at vende op på samme punkt, og det har glædet mig hver gang. Det er som en bekræftelse på, at der er et andet og bedre liv hinsides det. På at alt ikke er forbi med den besynderlige blanding af femskiftet ondt og enskiftet godt,
som synes at være influenserne i hvert fald min jordiske tilværelse. Det var jo ikke nogen kosmisk glimt i den forstand, det var ikke nogen højere erkendelse, det var ikke nogen illumination, men det var måske lige før. Han havde en sådan anelse om, at nu var det ved at ske noget meget sjovt. Og må det ikke mange mennesker, må det ikke også mange af jer, har oplevet sådan en lykkelige stunder, hvor man følte, at nu var det lige ved, at man var ikke intakt. Så vil jeg give et andet eksempel. Og det er et eksempel på, når der endelig kommer et glimt, så kan det være så flygtigt og så lynhurtigt, at man... Nå ja. Det er Tit Jensen, den gamle kvindesagsforkæmper, som jo også havde nogle åndelige årer, og som en dag oplevede kvinden. En søndag eftermiddag sad jeg i min lille kolde kammer i en gyngestol og læste med den tunge bog i mit skød. Og en gang løftede jeg hovedet og så ud for mig. Jeg vidste, at jeg pludselig forstod evigheden. Det var så indlysende, klart og selvfølgelig, men en så uhyre vigtig opdagelse, at jeg må skynde mig at skrive ned. Jeg rejste mig straks for at hente blyant. Men, da jeg havde papir...